hacerlo. Ah. One hell of a motherfucker. Rigtig fin. We have taken objective Charlie. We have taken objective Duff. We have lost objective Freddy. Let's go. Der skulle være modtaget over i USA nu. Over i tanken. Det er Amazon i hvert fald, når man går ind og, når man ind og tjekker dem der. At den er vist lige signet der. Der står andre navn på, hvem der er signet. Den er bare ikke dukket op på et shop i USA nu, men de skal også lige pakke den op først. Ja. De tjekker tingene her i orden, og tager billede og alt sådan noget sjovt. Hvad så, laver du rottweiler?